Det ser jo nemt ud, når sådan en dekoration den bliver lavet. Men nu har jeg jo også lavet blomsterdekorationer i over 30 år, så må det jo også godt se lidt nemt ud. Og en af mine vigtigste ting, som jeg har gerne ville lære folk videre og vise også, det er jo, at man kan anvende de ting, man har i sin have, sammen med ganske få købeblomster. Og det er jo egentlig det, man ser her. Så det behøver ikke at være så fine, dyre blomster. Det kan være sjovt bare at gå ud i haven og finde noget. Og så får man nok ofte at lave sig en dekoration frem for, at man skal have købt en hel masse hver gang. Og det er jo også en udfordring at finde tingene, og så finde ud af, hvordan de skal bruges. Så det synes jeg jo i sig selv er et spændende projekt. Jeg påstår, at man kan lave dekorationer hele året rundt. Også selvom det er vinter, der kan man godt gå ud og finde noget spændende i sin have. Så var der de her, som vi ikke skal glemme. Det er jo gasplanten. Og bladene, de er sådan lidt sjove, for de knækker altid. Men selve den her er jo utrolig fin. Og den kunne godt sådan stå op imellem. Se, nu fik jeg lavet et lille kryds der, og der kunne man godt lave en sjov detalje. Jeg har sådan nogle flotte nipsenåle her, som man godt lige kunne sætte i her. Sådan. Så var der lige sådan en lille ekstra en på der.